tage min donut? Der er en mere. Oh, ja. Donuts er mega mums, men hjemmelavede donuts er bare dobbelt mega mums. Ikke rigtigt? Jo. Donut er nemlig lavet på en gærdej. Det er mel og gær og sukker, vaniljesukker, æg og smør og mælk. Vi laver simpelthen sådan en helt almindelig bolledej, ikke? Jo. Og så ruller man den ud, og så skal den nemlig koges i olie. Så jeg tænker, om vi ikke bare lige skal sige... Wush! Fordi jeg er nemlig snydt. Jeg har lavet en dej på forhånd. Nå, Laura, vi er jo fuld gang med at lave de her donuts. Det er vi. Og vi har faktisk allerede lavet nogle rigtig fine nogen. Ja. Nu har vi bare et glas, der passer helt perfekt. Så. Det var en god idé. Så. Jeg har lige gjort noget olie klar. Og det her, det er altså noget, man skal gøre sammen med en forældre. Aldrig arbejde med frityrolie selv. Hvis uheldet skulle være ude, og der kommer ild i olien, aldrig flyt på gryden, venner. Sæt låg på. Det kvæler nemlig ilden. Og den måde, jeg holder styr på olien, det er faktisk ved at bruge sådan et termometer, hvor jeg sådan kan holde øje med, hvad temperaturen er, så jeg kan skrue op og ned for olien. Nu håber jeg snart, Laura, hun kommer med de her donuts der. Ja. Hej, Laura. Hej. Har de hævet? Ja. Nej. Det er så flotte. Nej. Hvor er de fine. En kæmpe hulske. For jeg tænker lidt, at det er en stor brød. Ja. Vil du fiske mig en donut? Ja, det vil jeg da gerne. Ja, tak. Kom den op der. Hey, Laura, hvor er nu det, jeg ser her? Jeg tror, at de står ved at være færdige. Nej, gud, var der en. Der var en donut tilbage. Så, ned med den. Og så har vi jo alle de andre. Alle de her små donuthuller. Dem skal man jo ikke smide ud, fordi, ved du hvad? Det er de mest fantastiske smagsprøver. Ja. Nej, væk. Det er min. Ja, tak. Så, det er bare at køre noget. Hvis jeg laver nogle små skåle, så kan du farve dem. Må den godt være mere lyserød end det her? Er det ja, det må godt være lyserød. Lidt mere lyserød. Måske også lige lidt mere grøn. Lige lidt mere grøn. Men altså, prøv at høre, der er jo ikke nogen, der skal bestemme, hvad der kan komme på. Man kan komme lige præcis det, man har lyst til på. Man kan jo bare nøjes med glasur og krymmel. Hvad med bacon? Ja. Bacon på en donut. Det er virkelig godt. Mozzarella? Hvad så med leverpostej? Leverpostej? What? Jo, altså, jeg tænker på dyr og sådan noget. Kan de ikke gøre for donut? Jo, det kan de vel i virkeligheden godt. Hvad tænker du på? Det er fordi, nu har jeg jo en hund. Det er Luna! Nej, har du taget et billede med Luna? Ja, så måske kunne hun få en. Du kan lave en donut til Luna? Ja. Med leverpostej? Med leverpostej. Okay. Hvorfor ikke? Fint. Nå. Jamen, er det ikke bare at gå amok? Jo. Altså, nu kan jeg lige prøve at vise, hvordan jeg vil gøre det. Ja. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage en donut. Den er selvfølgelig lun, ikke? Mm. Så vil jeg bare dyppe den. Så lige tage den pæne side her. Lige dyppe den en gang. Og bare lige trykke den lidt ned. Ikke for langt ned. Og så op igen. Whoop. Og lige lad den dryppe af. Så glasuren ligesom selv falder af her. Prøv at se. Bum. Og så kan man pynte den. Og det er altså derfor, at glasuren skal være forholdsvis tyk. For ellers så falder det bare ud til siden. Ja, og smelter alt muligt. Nej, jeg tænker, at vi skal have noget krymmel på. Det var faktisk ret flot. Den er flot! Den mangler ikke pynt. Ja! Jeg skal lige prøve. Nej, den blev ikke god. Nu blev den god. Super lækker med Snickers. Jeg tænker, skal vi... Må jeg låne nogen? Du må godt låne nogen. Så jeg tænker, hvis vi nu gør... Sådan der, ikke? Og måske sætter sådan... Sådan tre med sådan Snickers på her. Det ser så godt ud. Hvad synes du? Ja, virkelig sådan. Altså, okay. Hvad er din yndling til den her? Start nu! Ja. Det er godt! Jeg tænker, godt, at vi snart skal spise dem her. Ja. Mm. Men... Inden da, så fik jeg jo lige lavet den her. Til Luna! Til Luna. Så lad os gå ind med den her til Luna. Ja. Og så kommer vi ud og spiser bagefter. Ja. Så går pynt amok derude, folkens. Luna! Luna, kan I se her? Luna, her! Luna!
Luna! Hej Luna! Se, det var godt. Se hvad vi har til dig. Hops, hops, hops. Okay, der bliver... Okay! Jeg kan godt lide den.